Jeg hedder Eske Willerslev, og jeg har lavet en børnebog om evolution og menneskets historie. Og her kommer der tre facts fra bogen. De fleste tror, at neandertalerne er sådan nogle dumme mennesker, der løb rundt og slog hinanden i hovedet med en trækølle. Men de var faktisk meget klogere, end vi troede. De kunne både lave hulemalerier, de begravede også deres døde med blomster og det hele. Og så var de eventyrer. Lang tid før os, det moderne menneske, der spredte de sig rundt på jordkloden. Men det var også deres eventyrlyst, der til sidst tog livet af dem. For så kom istiden, og den var slet ikke tilpasset til. Det der med at være høj og lyshåret, det tænker de fleste om. Det er typisk dansk. Men faktisk er det nogle ting, som først kommer ind i Danmark meget, meget sent i vores historie, for nogle få tusind år siden. Før det, der var vi små og mørke. Det første Yamnaya-folket fra den pontiske steppe over ved Rusland, Ukraine af, kommer ind i Vesteuropa og Danmark, at vi får vores høje status, statur og lyse hudfarve. De fleste tænker jo nok på vikingerne som sådan nogle store, stærke mænd, der går ud og slår på tæven. Men virkeligheden er, at de var faktisk tit meget syge. Og de slog flere mennesker ihjel ved sygdom, end ved krig. Og det var kopper, de spredte. Og det er den sygdom, der har slået flere mennesker ihjel, end alle andre epidemier tilsammen. Så vikingerne er faktisk fortidens superspredere. Så når man taler om at være stærk som en viking, så er det nok en sandhed med modifikationer.